Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi krattedeme spille Fortnite i dag. Og det bliver krattedeme med Fortnite. Og ja, Alfred er med. Hej Alfred. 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 Jeg tror ikke han er her endnu, men trykker bare ready op. Og så må vi se. Jeg tror jeg vender tilbage når det er. Jeg vender tilbage når det er, okay? Jeg vender tilbage. Hej. Hej guys. Hej og velkommen tilbage. Og jeg er her igen. Og ja, Golden Rank. Ja, du er dig, Mia. Jeg er altså ikke Golden J, vel? Forstår du joken i det? Du forstår nok ikke joken i det. Jeg kommer nok også guys derude, jeg kommer også til at lave flere Fortnite-videoer i fremtiden. Og jeg kommer også til at lave nogle solo-videoer. Helt sikkert, ikke Alfred? Hvor jeg spiller solo. Og lad os bare komme i gang, egentlig. Jeg vender tilbage, når vi kommer ind i gamet. Jeg vender tilbage, når vi er kommet ind i gamet. Hej, velkommen tilbage. Jeg er vendt tilbage, og nu skal jeg bare lige finde ud af, hvordan jeg vil lave Fortnite stort. Sådan der. Nu er jeg tilbage, guys, og jeg startede i går med at spille Fortnite, by the way. Så hvis jeg er lidt dårlig, hvis I synes jeg er lidt dårlig, så er det fordi jeg er på computer. Så er det fordi jeg lige startede. Fordi jeg spiller på Nintendo. Ja, som jeg har spillet på min Nintendo. Ja, jeg gad bare godt at have den samme account, fordi ellers skulle jeg sådan skifte account hele tiden. Og så vil det blive bøvlet, så skal jeg huske rigtig mange logins. Shit. Yes, jeg fik den. Jeg fik en lille shotgun. Jeg fik ikke en lille SMG, men jeg fik en lille shotgun i en diamond chest. Nej, Alfred, kommer du? Han er her omkring. Kom, Alfred. Han er et eller andet. Han er der. Ej, for filan. Jamen, det var ikke meningen. Jeg vidste ikke, han kom og dræbte mig. Jeg vidste ikke, han kom og dræbte mig. Ja. Jeg har sådan ondt i nakken lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Undskyld, hvis jeg stresser dig. Wait, what? Er hans teammate allerede død? Nå, var det dig? Nå, okay. Jeg har ondt i nakken lidt. Men i det mindste er det fedt. Det er i hvert fald meget fedt, at jeg kan lave facecam, eller hvor jeg kan lave mit face. Og så kan jeg spille imens. Jeg tror, jeg henter lige en nakkepude, så jeg lige har noget til min nakke. Sådan en pude til min nakke, ellers gør det bare ondt. Jeg sidder ikke og spænder, men det gør min nakke selv.
Jeg er tilbage, Alfred. For helvede, Alfred. Du snyder, Alfred. Jeg spiller med build. Det er godt. Det er godt. Så kan jeg vise, hvordan jeg bygger sådan noget. M for map. Skal vi lande det samme sted? Jamen, jeg kan jo alligevel godt nå det jo. Hvor fuck var det, vi skulle lande? Nå, det var herovre. Fuck, jeg havde lige glemt, hvor vi skulle lande henne. Og så var det bare herovre. Ej, Der er heller ikke en diamond chest her. Hvad? Bro, what the? Det er da godt nok dårligt aim, vi har. Jo, lad os gøre det. Der er rigtig mange, der lander der. Hvor lang er den her video lige egentlig overhovedet? Skal lige se. Min har varet 3 sekunder. Nej, 6 minutter. Nej. Oh my god, nu lukker jeg lige for. Gud, jeg lige får den ned. 8 om morgenen. Oh my god, Alfred. Kommer Valdemar egentlig på? Og... Nå, men det her er min mus, simpelthen. Der er sådan nogle knapper her, som jeg godt ved, hvad er til. Men Alfred vil bare ikke have, at jeg siger, hvad det er til. Alfred? De der 2 knapper, der er på siden af musen. Den ene er til en rampe, det er den der er til en rampe. Hvis I ikke kan se det, så den her til en rampe. Og så den der. Og så den her til at bygge en væg. Hvad? Hvad må jeg ikke? Nå, okay. Nå, det var det eneste, jeg ikke måtte. Du gifter mig ikke noget, vel? Jeg skal have en shotgun. Hvor skal vi lande? Ja, måske.
Det er meget bedre med en pude til nakken, by the way. Det her er min tredje eller anden video, det her. Hvad? Ja. Yes, en shotgun. Yes. Det er nok helt sikkert et skin. Det er helt sikkert et skin. Helt sikkert. Har du overhovedet booket down? Har du? Jeg har hyret vores medarbejdere. Jeg bruger bare min shotgun, når jeg skal i fight. Den der er god. Hvis jeg skal prøve at vinde. Den her er god, ikke? Okay, godt man. Hvad Uanset hvad, giv mig det. Uanset hvad, giv mig det. Hvis det er et eller andet skin, jeg begynder at græde, hvis det er et eller andet skin. Altså, hvem vil ikke have et gratis skin af en af sine venner? Fuck, min nakke gør lidt ondt. Eller kunne have været mig. Fuck. Der er ikke nogen Alfred, by the way. Der er ikke nogen her ved mig. Fuck det. Ej, for filen da. Nej. Jeg mister min bot. Ja. Hvad? Oh my god, Alfred. Du skulle have finishet ham der, du havde dræbt.
Jo. Og lidt overrasket over, at det bare var... Jeg skal lige se, hvor lang tid der er gået i videoen. 30 minutter. Jeg tror nok, jeg vil komme til at sige... Nej, 13. Jeg vil gerne lave en video, hvor det hvad nu det hedder. Den her video skal nok vare en time. Jeg vil gerne spille en time. Ja. Ja. Jo, det er rigtigt. Jeg vil gerne spille et helt game. Og jeg skal lave en video med det. Ja, det er den her video, jeg er i gang med nu. Den kommer til. Ja, heldigvis. Men de kan bare ikke høre dig. Like og subscribe til Alfred. Og mig. Gør det nu. Jeg giver 3 sekunder. Eller nej, 10 sekunder. 1. Hej, subscribe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg håber, I har subscribet. Ikke 100 sekunder, jeg mener det. Map. Hvor? Så hopper jeg derover. Ja, det er derfor, jeg hopper derover, fordi så kan jeg nå at komme på toget. Jeg tror cirka, jeg lander her omkring. Lander her. Og fordi så kommer toget og kører ind i mig, og så... Jeg rykker lidt mikrofonen. Hvor fanden er ham den anden? Eller hvor filen er ham den anden hen? Hvad?
Jo, jeg kom bare til at hoppe af. Ja, nu har jeg bare ikke fået flere mats. Nu har jeg ikke flere mats. Jeg tog lige en sniper. Der er en her. Jeg så en her løbe ind. Der løb en der. Ja, han er her ved mig. Fuck, vi er døde nu. Nej, Alfa, vi er døde, Alfa, vi er døde. Jamen, det vidste jeg, vi var. Nå, okay, undskyld. Mister man rank, hver gang man taber? Alfa? Men jeg har mistet 4%. Jeg skal nok gøre mig umage, okay? Ja. Jeg holder bare min mund, når det er, at du er i fight. Det er okay. Jeg skal bare lige se, hvad... Ja. Jeg har filmet i 21 minutter nu. Oh my god. Kan jeg ikke lige få lov til at gøre den stor skærm, i stedet for at den er lille? Hvorfor kan jeg ikke lave stor skærm? Og jeg er også med Alfred inde på Discord. Selvfølgelig er altid det. Sådan der. Nu er den helt stor. Nu er den stor. Sådan der. Jeg lægger lidt, kan man mærke. Jamen for map. Vi skal lande ved Peter Griffin. Nej, det kan du ikke med Alfred. Ja, det må du gerne. Fint, Alfred. Jeg lander nok i det der hus der. Du lander lige ovenpå Peter Griffin, hva'? Ja. Godt, jeg ikke får damage.
Ej, den har jeg allerede. Hvor irriterende var. Er der ikke rigtig players egentlig? Jeg spørger, er der rigtige players? Jeg skal bare have noget healing. Yes, der er healing her. Og fuck. Jeg kan ikke bygge. Fuck, jeg er færdig. Jeg er færdig. Har du set mit niveau, Marius? Eller Alfred? Indvendigt. Bare fordi jeg er bare så gode, kan jeg mærke. Jamen, så kan jeg nå at tage dit kort og flygte. Er de nede i wallen? Jamen, jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg får det jo. Jamen, det var fordi, der ikke var nogen anden vej. De havde blokket det til, nemlig. Jeg havde lige mistet 7 igen. Oh my god. Og så finder de en sniper, den der kunne have været vores. Det er sikkert bare der, hvor de dør, så skal de se, hvor meget HP han har. Der fuck. Og så nej. Ja, det skal nok. Jeg skulle bare se, hvor meget HP han havde. Why? Ja. For filen min numse, mand.
Jeg skal også lige ned. Kommer igen drenge og piger derude. Skal bare lige hente det der. Hej igen. Den gik bare lige. Ja, jeg ved det godt. Sådan der. Jeg er her også igen. Sådan. Ej, for filen min mikrofon. Der røg min mikrofon. Nej, det er ikke min. Drengpiger, nu er jeg tilbage. Hvis jeg stadig filmer, skal jeg lige tjekke en gang. For jeg har et våben. Nej, Alfa, vi taler jo ikke så meget jo. Det er bare fordi jeg koncentrerer mig så meget. Jeg har ramt en af dem 6 eller sådan et eller andet. Jeg er ikke fight nu, men for hej, Alfa.
Kom nu ind i zonen. Løb, Alfred, løb, Alfred. Ja, det ved jeg. For filerne, jeg kan ikke engang åbne den her mystery bar, det forstår jeg bare ikke helt. Du spiser... Jo, dem der ser på dig. Laver du ikke en video, eller gør du ikke? Okay, så kan jeg se den video. Okay. Hvad spiser du så egentlig? Okay. Nej. Frikadeller. Jeg tror, det var ham, der dræbte mig. Jeg laver stadig en video. Ja, godt. Jeg er jo stadig i gang med min video. Ved du hvad, jeg tror jeg stopper videoen her, okay? Hej og vel, vi ses i næste video, eller shorts video. Hej. Jeg skal bare lige finde ud af. Men jeg ved, hvordan gør det. Sådan der. Hej, ja, hej.